Godt klaret, skat. Jeg er klar på A-executor knip, så meget kan jeg sige. Det er jeg bare klar på. Nå, men skal vi annoncere face vi ud i? Ja, hvis vi kan finde noget. Er du med i det der femmandsstack? Ja, det tror jeg faktisk, jeg. Lav bare en lobby derinde. Ja, jeg finder det lige. Tjener klar på apps push. Det tror jeg faktisk ikke, jeg er længere. Jo, vent, der er det. Lille vino til maden. Eller til gamet. Du kan bare lige join min sådan der, så lad lobbyen. Fuck, der er mange joinet, mand. Hvad fanden? Det er mange, der er joinet, mand. Hvem er de folk? Jeg sidder og spammer den. Nå. Nu er jeg. Jo, jeg er der nu. Jeg ved ikke, om Poulsen er klar. Så kommer til at lægge password til din server igen. Ups. Skal lige ændre password, tror jeg. Skal vi vel. Fucking retard, men. Poulsen sidder og spiller. Dammit. Hvem er sprit? Er du klar, bro? Okay, så du troller bare. Jeg gerne have min drikkepenge, hallo? For en modder. For min drikkepenge. Yo, hard mirage, man. Jeg er fandme klar på at smoke. Pibo, hej. Har jeg haft en god date? Omega. Let's go. Vil lige spise sushi? Let's go. Det er coronadate her, det er altid bedre. Hvad med dig, Albina? Har I spist? Hun er lavet musik i København PT, så... så sidder du bare alene derhjemme og gamer. Okay, Jax, du har muligheden. Daten eller gaming? Warzone eller gaming? Hvorfor ikke begge? It's true. Hvorfor ikke for noget, du tager ikke? Ej, hvorfor må man ikke have third party? Jamen, så er du bare med på vores date. Bare rolig, jeg siger ikke noget til Albina. Hvis chatten siger noget, så er det ligesom nogle snitches. Og så får de aldrig noget, chat. Så lad være med det. Let's go. Vi er med på en date. Let's go! Tag lige et billede til mor og sender det. Det er simpelthen stolt. Kæft, mand. Jeg kommer til at blive kampbollet af ham, der tænker jeg. Jeg bliver skudt. Jax er da fantastisk. Han skal bare arbejde på sin kommunikation, sit aim, map awareness, cross-site placement, økonomi. Økonomien har jeg ikke så godt styr på. Jeg har 1,5 millioner i gæld. Så ja. Vi tager lige en økorunde de næste 30 år. Jeg tager sgu bare afgrøn, du. Altså, Jax, de briller der, de klæder dig, altså. Ja, ikke? Jeg siger bare... Klokken 2 inde på stykke. Pucci man. Med masser af booze. Stop for satan. Jeg siger, men det ikke særlig meget på synet. Fuck, du har allerede meget gæld, mand. En rigtig mand har gæld. Sådan det. Du er mega god at købe lejlighed for andre menneskers penge. Det er sgu da fucking smart. Det er fucking smart, mand. Så har vi jo selv mega mange. Det er jo det. Hvorfor bruge sin egen penge, når man går på banken? Det er ikke rigtigt, mand. Der var nogen, der bruger hovedet, mand. Oh, no, he used to copy-paste us, but don't have better twist TV. Jeg synes aldrig toxic. Hvad mener du? Du kan aldrig nogensinde sige, du ikke er toxic. Prøv at bare fordi du spiser ribs langsomt, betyder det ikke, jeg er toxic. Men folk spiser ribs langsomt, mand. Det gør jeg. Ærlig, hvem gør sådan noget? Folk må da miste lige så langsomt, som jeg. Ja, true. Ærligt, jeg flækker ikke rent, vi bare sidder der med hænder, og så Pratt han sidder og starter med kniv og gaffel, tænker, hvad skal jeg gøre? Starter Pratt med kniv og gaffel på ribs? Ja, det gik helt galt, det der. Yes, mand. Det må være lidt ligesom Bill Gates, der tror, en mælk koster sådan $10. Man er bare helt ude fra den menneskelige verden, hvor man bruger kniv og gaffel til ribs, mand. Det er med fingeren. Jeg tror, Bill Gates spiser mad med kniv og gaffel. Eller ribs, hedder det. Han er sgu da for rig til mad. Det er ikke noget, han gør sig i. Han spiser penge, gør han. Dollar Tree, Zulu. Han har sikkert også lån ved banken. Tror du det? Der er alle rige mennesker. Der er alle rige mennesker. Rige på gæld. Vi kan ikke spise chokoladebar med kniv og kaffel. No. Please don't. Kurt spiser sgu da også penge. Nu begynder vi. Oi, for klar på. Så skal der fandme smides nogle smokes, man. Det kan jeg godt fortælle jer. Jeg er klar på Jackson Carrier. Det er det, jeg er for. Ja, jeg håber også for det carry. Altså, spiller vi som om du er et major, så vi hyper, når vi vender rundt og sådan noget. Nå, ja. Yeah. High five hele vejen rundt. Kom nu. Knuckles og sådan. Så der er knivrunde. Der er nogen, der tåler, så bliver jeg sur. Hvad spiller vi nogen, der ikke har en rolle på Discord? Det ved jeg ikke. Det er bare ikke fortælle det alene. Altså, vil han have vildt på mig, eller hvad der foregår på ham der? Hey, nej, du er vildt. Nå, der er en af dem, der er 1 HP. Der er en af dem, der er 3 HP. Altså, så er begge 3 HP. Nej! jeg vil ellers spille T. Jeg skal lave nogle bonuspokes. Der kom infoen fra Anna. En af dem 1 HP. Der var der en af dem, der var der. Ja, det var... Nå, jeg tror, du kortede sikkert den samme som mig. Så jeg skal lige... Nej, okay, kan din. Sådan der. Klar, kom, vi kan B. Kontakt B. Sindssygt, hengem lige der. Nej, den.
Du kan godt se, hvem der har bukserne på i det forhold her, ikke også? Er det sæb med mor, der snakker? Og så løber I det, jeg siger løb, okay? Okay, yes. Okay, mor. Det er det. Så begynder du løbe. Han er low, ham der. Altså, der er en kitchen, ikke kitchen. Der er død. Backside, der er det. Må de gerne stack 4 mennesker ved? Ej, hvad? Spermis! Ej! Ja, godt klaret, skat. Jo, Jax, de er 100% freestyle med dem der. De var 5 mennesker ved. Åh, ja. Puh, ja. Jeg skal ikke bede om streamsnipe, mand. Jeg skal skrue for mig selv. Jeg ved godt, man kan ikke køre en fløj. Ja, skal vi prøve at smoke lidt, eller? Ja, streamsnipe kan være ligegyldig, mand. Bare fordi de kan se, hvor jeg smoker, er ingen betydning med, at de ved, hvor god jeg er. Kan du smoke en M-Jax? Skal vi lige køre ind, eller hvad? Okay, jeg kører en CT. Kan I ikke smoke jungle? Ja. Okay. Ja, det er en real life usement. Ja, jeg kører ud først. Det er smukke pal. Altså, de er så meget stærkere. Jeg er klar på det. Ja. Det er godt da. Så bare til, når jeg skal kaste. Kaste 20 her. Jeg bare kaste ud. Vi kommer ind og smukke. Bagfra! Stå. Mere. Fuld kort. Skal vi gå ud, eller skal vi gå ud? Ja, vi kører ud. Jeg har smidt en dumme flash. Fuck, han ødelagde min smoke ham der, mand! Insighted. Default og ticket. Det er det, der sker, når man venter for længe, så kommer man bare. Der er spidsning. Jeg har dinget CC. Og stats. Kan. Fuck take. Hvordan kan det være, at altså, er der nogen af dem, der er danskere, eller hvad? Nej, men er de ikke finder alle sammen? Men hvad fanden ved de så, jeg streamer? Jeg tror bare, vi skal have W i bunden, hvordan vi går hen. Ja. Jeg synes bare, det er sært, at de står 5 mand side hver gang. Jamen, der var så en, der var pushet, men også et halvt semi-mærkeligt, han vidste, hvor vi var. Kom der ikke 2 bag? Jo. Ja, så kan jeg. Det var det mod, Pankis. Spar ned i midt. Du har linket din twist i din face, den har jeg da unlinket. Skal jeg flash ud? Lige under. Har jeg så linket min Twitch på min face, mand? Hvem fanden har der gjort det? Fordi I kunne have igen. Hvad fanden gik der? Åh ja. Nå ja. Ja, selvfølgelig. Højre side, tror jeg. Han er dinget. Jeg har den. Sjovt. Vindbød. Og pusher noget. Oh my god. Åh, oh, 14 over. Hvordan counter vi det her? Jeg har en idé, vi smider Jax som lykker hver runde, ikke? Og så rykker du Anna op foran dit minimap, så kan de ikke se, hvor vi andre går hen. True. Anna kommer op foran minimappet. Ja, jeg rykker mig lige. Sådan der, godt rykket, som man siger. Tak. Det gør vi. Og så Jax, ah. Bare ung game her. Bare. Okay, de har en, der pushet op, så. Ja. Yeah. In the push underground! Oppe i pal, halv. Han er nede igen, der jeg siger ikke noget. Det troller hårdt, dem her. Går du ud, G? Yes, sir. Får dem lige alle sammen for VH. Det er min. Jeg har lige set 2 mands røgte på korten, da. altså. Fem ikke nemt det her, mand. Nej. Jeg kan ikke smide delay på stream, når den er startet. Dem kan du smukke til det. Yes, sir. Man, vil du have den? Deep, kort, vil du se connecta? Smukker korten af. Tænker vi prøver at komme op kort. Kort lidt. Jeg tænker vi skal lave noget hurtigt. Ja, helt enig. Helt ja. Okay. Højre eller venstre? Ja, af mig. Så står til højre deroppe. Ja, han står til højre. Han var på toppen. En toppen, net. Hvordan var det ikke et hovedskud, det der? Nå, sure.
Fordi de sidder og stækker et site fuldstændig unødvendigt, når vi ikke har nogen anelse om, vi er der. Kom, Molo, er nogen smoke? Vi er klar på det, mand. Ind mod korten. Kort. Kitchen. No. No more. Okay, jeg må lige backside. De er der alle sammen. Godt tak. De ved, hvor vi er, mand. Hvad sker der? Det er lidt op ad bakke, det her. Jums fingernavie, hvis der. De var fem mand B i første runde, Mikkel. Der var sgu ikke nogen, der pushede med. Det var nok anden runde, han snakkede om, men stadigvæk. En pusher, under. En upstairs. Tag på dem af. Under bag nu, under dumb timing. Han er over babs, han skyder mig sikkert igennem her. Jeg er klar til, at vi bliver spredet af her. Jeg tror, han sidder over til højre. Jeg har Molo. Smoke for den. Sygt. To. Jamen, hvordan er det to? Friggen, kitchen. Jeg kan. To sekunder, simpelthen. Var der en Karl, eller hvad? Ja, den tror jeg ikke. Jeg tror, han er bænk. De har bare målet, jeg havde 3 HP. Jeg kunne ikke komme nogen øjne. Hvad sker der for dig også bare? Altså, det giver jo ikke nogen mening, de smider fucking 3 molos lige pludselig. Kommer jeg kan sige til mig, at der står 3 mand B. Men de er sgu stærk for en weekend. Anna, kan du smukke vindue? Nå, der er en, der skriver, jeg bare skal være midten, og så skal jeg andre bare løbe uden at lave et eller andet. Jamen, jeg gider ikke smide på delay på stream, guys. De skal ikke, altså, jeg skal ikke ødelægge min stream, på grund af nogen, de ødelægger et game. Det gider jeg altså ikke. Nå, tæt top 1. Det er fandme ikke et CS game, der. Folk er også bare tavlige. Folk er så nederen, altså. De kan ikke spille noget ordentligt. Ukon. Bare ringe til CS, jo. Må det jo. Jeg ligger langt med flash. Ja. Der er smukke jungle. Jeg kommer mod det. Ej, der er en derude, jeg rammer pis, altså. Det var bare igennem smoken. Hvad havde du af våben, Jax? Han er navy. Han er navy. Det gør da ikke nogen forskel, om man kører dansk femmandsdæk, eller om man bare kører 5-1. Close up. Okay, vi kan basically godt købe her. Jeg siger, du ikke prøver at komme om bag ud top midt. Hvis der er, jeg smukker bare bag en, bare stå bag en. Nu er det værd med at dø. Klar. Kan du stå bag, hvis jeg sagde du, eller hvad? Jeg skal bare stå bag en bag boks. Hvis du kan, så begynder vi andre at arbejde andre steder. Ja. Så smed de selvfølgelig en molo, altså. Jeg har nået min musmod. De har også bare sidder bare. Der er en af. Let's go. En af. En T-spawn. Kan du booste op her, så flænger jeg B. Der var en jungle før. Er der en T-spawn? Jeg kommer op efter dig. Jeg går bag om B her. Han er bare. Kom, jeg prøver at få dig til back. Han holder mig. Der er en B, der er kun en B. Lad os lige komme sammen til den. Ja. Jeg har en smoke, hvis det er. Tror vi skal være hurtigt ind i tjekke streamen. Tror også, vi skal være. Skal køre? Kunne du kan flash ud af vinduet sammen her? Flash over her. Jeg flash ud af vinduet her. The fuck, det virker ikke. Jump smoke, den er booked. Pas på, den ikke er backside. Han kommer short. Jeg skal tomme sådan. Jeg har så ringe. Død. Sygt. Hvorfor er jeg så pis? Du glemte at hoppe, men jeg har sådan en knap til det, men den virker om det ikke. Hvis du har lukket C, så den ikke bander stadig. Hvorfor er den ikke det? Skal jeg sende den til dig? Jeg har den på. Den står inde i Steam til ham, hvis du. Nå. Den bare, gemmer den det ikke, eller hvad? Nej. Nej, men så gør det hver gang, man starter C, så. Ah, seriøst? Du har det afsigt, ikke? Det er jo lort. Det er bare uheldig menneske på den måde. 2,5 HP. Hold da op. Connor ned. Begge to er nede i Connor. En død B. Sygt. En til på B her. Min vindue højre side. Vindue død. Så er han der spiller vindue.
Over ved car, over ved car. Godt, Jackson. Kør bare af. Du er nødt til at lukke op og lukke jungle der. Ja. Selvfølgelig er der en, der står bagfra. Altså, hvem fuck afventer på fucking, at man roterer? Det må jeg warzone bagefter. Det der skal ikke bede om. Der bliver man ikke streamsnipet. T-sync. Jeg har ikke tid til dem. Du har ikke tid. Aaaaah, man. Skal vi prøve at smoke AA, og så prøve at se, om vi kan komme ind? Vi kan prøve. Vi ryger med Navy. Så lad os smoke hurtigt. Bare hurtigt smokes. Skal jeg smoke større? Smoke større, her er CJ. Okay, her er det hele. En hvad? Skal vi bare... Bare smoke. Triple night her. Okay. Det er ikke noget med at have et headset at gøre det der, det er simpelthen... Jeg kan ikke komme ind, der er for mange. Ja, der er dobbelt mulig. Damme går, så har vi tre modner. Vi sidder og streamsnapper med den match, ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Oppe. Ja, det er vildt. Fuck! Den ved en 360 der. Hvordan var det ikke mere? Skal du ikke, hvis de finder? Jo, de har jo ikke noget problem at finde stream. In kitchen. Ja. Det er hvor de kan være ude. Kommer selvfølgelig fucking bag fra under sin fucking lyd igen, mand. Så. Jeg kan vente til gamer det. Yep. Altså mest har vi fået en runde. Jeg er glad. Ja. Er det ikke bare at prøve at komme ud hurtigt, så overraske dem? Jeg tror, det er lidt svært at overraske nogen, der sidder og ser streamen. Ja, ja. Men hvis det er lige på stået, når de stod, så er fem mand bag. Ja, men nu... Tase, du får bare pærmænd i chatten. Du er alt for negativ at se på. Hvordan rammer det der mig? Jeg ved, om den ikke blev tyrset. Jeg smukker lige vinduet for dig. Jeg har det i hvert fald for vildt over bag. Går I på B, eller hvad? Ja, vi prøver lige at... Jeg er nødt til at blive lidt af, for de ikke ser, at vi fækker. Nej. Ind i vinduet. Han er ude bag nu, han står simpelthen og scoper kort. Har du noget kast til vinduet? Ja, jeg har molo og flash. Ja, hvis I prøver at komme frem med, så... Han står med af, hold os. Kan du ikke bare sådan flash på væggen lige foran os? 25 sek. Han er oppe i kort. Han hopper ned, Kar. Ja, AV med kitchen. 10. Går vi efter? Nej, gør ikke. Løgn, altså. Hotellet. Du har aldrig nogensinde spillet sådan med en AV, hvis du ikke vidste en skid, altså. Lad os komme ud om billedet med vores om. Yep. Jeg tror jeg aldrig nogensinde, jeg skulle sige til den gang. Ja, det er ikke rigtigt, mand. Så kan man lige tage noget warzone, og hvis man så er frisk lige nu, kan man altid sådan noget CS bagefter. Og så hop op. Så har han set os, han har bare dobbeltsmukket, fordi han er god. Nej, han er god. Jeg ved, hvor han står. Så det er jo ganske fint. Altså fucking ringe, mand. Død. Ja, der sidder en del. Han er halvt okay. Jeg synes bare, at din streamer er fed. Hvornår er PlayStation 5'eren? Hvordan er PlayStation 5'eren? Kan smide de her custom matchsorts ind afsted til dig? En kort. Jeg er død her. Vi ses på den anden side. Jeg ved ikke, om jeg har brug for et. Ellers tak for et fyr, mand. Det er noget bits. Du har ikke en flash. Kan du lige lægge den sådan op i luften? Bare hygge med den. Mhm. Jeg kan der. To sjov. To på. Eller, de er tre i gården. Nej, vi spiller Warzone efter der, Poulsen. Selvom MM nok har været lidt nemmere. M-lock? MM. Nå. Matchmaking. Ej, det er lige... Sidste gang, jeg spillede MM, så spillede vi godt nok mod en flok fucking nørder. Jeg ved ikke lige, hvornår folk har fået så meget fritid til at spille computerspil, men det er godt nok... Ja, der er to midt. Det er jo fucking rart, det der, mand. Altså. Opgun, opgun, opgun. Ude på hal. Kort. Så er det comeback-tid. Kom nu! Kan vi lige få 10 gifter subs til Jax på den? Næh, det skal bare være om.
Kæft, mand. Catcher! Ja, det bliver godt, når folk kalder corona over, og folk ikke har så meget tid på computer. Godt klaret, skat.